Hej igen. I sidste uge, der var vi rykket ud i et hus for at lave et eller andet med kaj og cola og sådan. Nu vil vi rykke ud i en skov, og vi skal bare lave cola med Mentos. Ikke også, Mikkel? Helt almindelig cola med Mentos. Ja. Med mint. Okay. Okay. Kastet så lige imens. Sådan, Mikkel. Den ene har brugt ud. Den tager vi lige. Helvede, Mikkel. Nej, den tager vi ikke. Den er rødt jorden. Ja. Og det var dagens eksperiment. Og det var dagens eksperiment. Vi ses måske igen på et eller andet tidspunkt. Det er lige halvdelen Hey, af cola. hvad lige? Skal vi ikke lige se Mikkel drikke resten af colaen? Jeg var også noget, Mikkel. Mikkel! Du må den skide cola. Hold kameraet. Sig farvel. Sig farvel. Farvel.